Jamen lad os starte med vrå i en til en. Det med at tage noget i en til en, det er sådan et greb, jeg har prøvet før. Og det er faktisk helt tilbage i, jeg tror, jamen, i starten af 90'erne nærmest, tror jeg, jeg lavede det første gang i Rolskov, hvor jeg tog nogle, det var dengang, det var lysbilleder, Dias, i 24x36, og så lavede jeg en serie med 24x36 udsnit fra Rolskov, som så blev processeret med en Dias-projektor, der stod meget tæt på væggen, så billedet blev meget lille, og det stod så og kørte. Så det var meget sjovt at lave. Det var første gang, jeg lavede det her. Og så har jeg lavet det i samarbejde en gang med Bruno Kær, hvor vi skulle illustrere en bog om digitalisering af kulturarv, og der var vi også rundt og lave sådan nogle en-til-en udsnit af fyrkat og malerier inde på Kunsten i Aalborg, og vi var i Hjørring også og lave nogle ting og sådan. Det var ret sjovt. Og så tænkte jeg, det kunne jeg egentlig godt bruge igen. Nu er det længe siden, jeg havde lavet det, så nu kunne det godt bruges igen heroppe i Vrå. Så jeg har været ude og hive Vrå ind i en-til-en, og tage det simpelthen ind i kunstbygningen her i udsnit på 30x30 cm fra Vrå. Jeg lige hurtigt gå igennem. Det der, det er vejskilt fra Rakkerby, og det er et træ nede i Lunden. Og det her, det er kunstbygningen, som vi står i her. Det kan man se lige udenfor her. Læg mærke til den lille prik der, det gør, at det er nemt at se, hvor det er. Urenholds gård, Brusen, Børnenes Jord, Svend Engelunds grav og det klassiske vandtårn, som også er ret signifikant for byen, og Perron 1 om natten. Det er sådan, at jeg er ikke så fuldstændig pjattet med at fotografere i solskin. Jeg er sådan lidt gråværsfotograf. Jeg ved ikke hvorfor. Det har jeg det bare bedst med. Det der sol, det siger mig ikke så meget. Så jeg var lige ved at tro her i coronatiden, jeg får aldrig lavet noget til Vrå. Fordi lige fra det der corona, det startede, der skinnede solen fra en skyfri himmel, simpelthen. Så til sidst så tænkte jeg, nej, jeg bliver nødt til, jeg må hoppe om natten. Og det der, det er faktisk taget om natten på perronen, eller natten kl. 11 om aftenen, eller sådan noget. Og det kan jo så føre os hen til det her hen i den anden ende, fordi det var et af de billeder, jeg tog om natten nede i Lunden. Jeg havde en eller anden idé om, jeg ville lave noget nede fra Lunden, og jeg har også taget en masse billeder fra Lunden i dagslys, men jeg synes, det var sjovest om natten. Altså natten, den er ret fed at fotografere i, fordi den undlader en masse ting. Altså der er en masse, det renser ligesom billedet. Der er ikke så mange elementer. Man kan sådan lige ane kirken i baggrunden, men det er sådan set det eneste. Ellers så er det sådan meget rent billede med træerne i gadelampen. Ja. De andre billeder her. Et landskab fra Vrå, som jo så er taget i gråvejr. Og det er, fordi jeg synes, jeg kunne godt tænke mig at få det der vandtårn med. Jeg synes, det er ret fedt, det der vandtårn, der er det gamle tårn her. Men jeg synes også, det er ret banalt bare at gå hen og tage det helt tæt på. Selvom jeg ved godt, det er sådan et godt gammelt greb med de der vandtårne, som de berømte bækker nede fra Düsseldorf-skolen, fotograferne dernede fra, har lavet en hel serie med tyske vandtårne og industribygninger og sådan noget, som er ret fede. Men, så det var der ingen grund til at gentage. Så jeg ville gerne have det sådan lidt skjult, og det kunne jeg ikke rigtig finde ud af at tage. Der var ikke rigtig nogen steder, men så lige pludselig så fandt jeg så stedet, hvor jeg så kunne tage det med sådan et lidt vildnis foran. Det er også noget af det, jeg godt kan lide min fotografi, og det er de der steder, de der ikke-steder. Det har jeg altid godt kunne lide. De der, altså det der, hvis der er en rigtig flot rapsmark her, og der er en rigtig flot gammel kirke her, så har jeg altid taget billeder midt imellem. Sådan, om der så er en gyldetank, jo, det er lige meget, men bare ikke de to der, det gider jeg ikke. Det interesserer mig ikke overhovedet. Så jeg kan godt lide de der lidt mærkelige steder, som ikke rigtig er noget. Og så nu da det var Vrå-udstillingen, og jeg sådan var med første gang som medlem af Vrå-udstillingen, så tænkte jeg, at jeg ville lave en lille hilsen til Svend Engelund, så hvis skulder det hele jo står ovenpå. Fordi jeg altid godt kunne lide hans landskaber, de der linjer og farver. Og så tænkte jeg jo så også det der med gråvejr, at
der måtte helst ikke bare være helt grå himmel, fordi jeg kan huske en gang, Svend Engelund, han har udtalt noget med, at himlen den er ret vigtig. Det skal ikke bare være et bagtæppe. Det er vigtigt, at den har et spil på en eller anden måde. Så var der en dag, hvor der var det helt perfekt. Der var gråvejr, men der var skyer. Sådan, så det var fint. Der var nogle lidt tegninger i det og sådan noget. Så jeg kørte lidt rundt for at finde sådan nogle typiske Svend Engelund landskaber. Lige her omkring hvor, det er sådan 5 km nord for her. De er taget cirka begge to inden for ret. De er taget ret tæt på hinanden, de to billeder her. Og jamen, det er jo de der linjer i landskabet, jeg har gået efter. De der forskellige ting, som sådan nogle elementer, som Svend Engelund også sagtens kunne have puttet ind i hans malerier. Jeg så faktisk her ovenpå, der hænger der nogle skitser og nogle tegninger. Der er en af tegningerne, en af de allerførste, der hænger, når man kommer op i rummet der. Den har faktisk fuldstændig de der linjer, som der er i det her. Det er lidt sjovt at se, selvom det er bare sådan en hurtig skitser, han har lavet af et landskab.